Det er jo også sådan hvis hun nu skulle have en DM-udtalelse, så ville jeg da også hellere sætte sig på den, hvis det skulle vise, at han var. Nej, der er min bjørn. Ja, det er nogle gode billeder. Og så tage ham ud der. Ej, jeg kan jo ikke lade mig frem, så ryger mit tæppe ned. Hvad sker der? Tæppeland. Tæppeland. Det er altså overskuddet. Ja. Det er overskuddet. Det er også meget godt. Her i springringen, spring 3, får vi banen lidt af til de små og de store hunde. Og I må godt alle sammen gøre, hvad I kan, for at vi får afviklet det her hurtigt. Vi er klar til præmiearbejde til springklassen, klasse 1, første løb for store hunde. Der vil vi gerne se følgende 6 hunde og fører heroppe. Randi Larsen med Diesel, Pernille Thelin med Spooky.